Ja. Værsgo. Værsgo. B. C. Nej, Dorte, prøv at se, der er sket noget forfærdeligt. Ej, Grete, du har lige været på toilettet. Nej, Dorte, nej, det er det. Prøv at se der. Ja. Det er da ikke min gode gamle Gyllegård. Nej, det der, det er blandt andet det hvide hus. Hvad er det? Amerika, kom og sæt dig. Amerika? Ja, kan du slet ikke huske, at vi rejste over sammen med Didrik? Nej, jeg bruger altid klipper det bedst, når jeg er ude og lave kaffe. Ja, fordi at han blev tilbudt en stilling over. Hvad var det for en stilling? En missionærstilling. Ja. Ved du hvad, dog? Det har jeg tænkt mig om så tit. Hvor ofte har jeg lagt mine nøgne, æggende krop op på billardbordet og tækket og tryllet ham om at gambole mig sønner og sammen. Ej, Grete, dog. Jamen, sådan er det dog. Hvis mænd de rækker mig lillefinger, så tager jeg hele billardkøllen. Med blokring og det hele. Du skulle tage og holde dig på Mortensgruppen. Ja, det har jeg prøvet. Det virker ikke. Ved du hvad Didrik han siger? Nej. Han siger, at nu hvor vi rejser til Amerika, så skal vi til at leve som mormoner. Nej, jeg skal ikke have flere af de mormoner. Jeg har fået sådan nogle store røde knopper på numsen. Og når man så trykker på dem, så kommer der sådan noget gule kagecremsmateriale ud. Er du ulækkert, Grete? Så skulle du se de byller, jeg har i skridtet. Jeg kan godt sige dig, jeg rører vel lægen med dem, ikke? Og så tænker jeg bare, Hallo! Jeg har da godt ikke putte i munden, piger. Mener du det? Ja, hvorfor ikke? Her vi. Højlysdag. Ja, hvorfor ikke? Jamen så okay. Nej, Dorte. Sukkergodt. Ja. at du skal ikke gøre det dårligt. Det er ligesom at få stanget tænder. Jeg har lige været ved den lokale præst. Nå ja. Det pålidelige Reverend Conrad. Ja. Og vi skal giftes her til eftermiddag. Skal vi giftes? Ja, det skal vi. Bare dig og mig. Ja. Jamen, der er vel ingen andre, der har fingrene i honningkrukken. Nej, Didrik, nej. Hold op med at sige sådan noget. Ikke fingrene. Men Didrik, har vi råd til at blive gift? Ja, selvfølgelig har jeg råd til at blive gift. For vi solgte Gyllegården inden vi rejste herover. Det bliver bare sådan. Jeg kan godt sige jer, jeg kunne aldrig nogensinde finde på i hele den foragtelige verden at sælge Gyllegården. Nej, den er jo heller ikke solgt, lille Grete. Så vi har fået et brev. Ja. Sommerpost! Hej, hej, post. Hej, hej. Der har vi min 2 dum-dum-kugler. Det er rigtigt, post. Hvad buksen er fyldt med, løber munden over med? Ja, jeg kom helt fra Danmark med det her anbefalede brev. Men jeg vil ikke anbefale nogen at læse det. Grete, kommer du lige herover? Ja, hvad er der, Didrik? Du må ikke læse det. Det kunne være en bryllupsgave. Ja. Ja, nu er det sådan, jeg aldrig kunne huske, hvem det er, jeg der er Grete. Det er mig. Ja, så får du det her brev. Hov, det er mig og Grete. Nå, men du har da lige sagt det samme. Jeg skal give mig den, kammerat, lige nu. Eller får du fandme den og lige smassen, det kan jeg godt sige dig. Kom nu. Rolig nu, Grete. Ja, kom med dit brev. Sikke et temperament, hva'? Ja, giv mig den skrivelse. Ja, styr på det. Ja, okay, nu må vi lige styr på det. Ring, ring. Hallo? Nå, han står lige her. Ja, det er din psykolog. Tak. Han er ikke på. Ja, vi må få styr på det. Altså, hvis du er Grete, hvem i alverden er Suser? Mig? Ja, dig. Jeg er sådan en slags Grete prætender. Ja, alle mændene, de vil jo have Grete, så jeg tænkte, at vi så nu bare... Dorte. Du skal ikke være ked af det. Selvfølgelig er der nogle mænd, der vil giftes med dig. Er der? Ring. Ja, fængsel er fuld af det. Men du skal da ikke ødelægge det hele, Grete Dorte. Ødelægge hvad, Didrik? Det skulle have været en overraskelse. Ja. Jeg har købt den fineste brudekjole i hele de forenede stater. Ja, den er lige så hvid som dit hud. Ja, og med hår på ryggen. Ja, elitserende. Nej. Men vi har jo ikke en kongens mønt. Så derfor blev vi nødt til at sælge Gyllegården. Hvad? Nej. Vi lejede den ud. Men ikke til Pego. Nej, til en adelsmand, Reverend Conrad. Fra Amerika. Ja, det er altså ikke, hvad der står i det her brev. Det er så tit og fjældemenneske. Står de og siger, at jeg lyver. Ja. Giv mig det brev. Sådan gør man med sådan et. Nej, det må du ikke. Nej, lad være. Smuk det ud. Hvorfor? Ja, for det var sad på en kartyrstation. Ja, det er rigtigt. Der er lige her i min højre hånd, så jeg
Kirkegården, den er blevet solgt til den onde her Pimper. Der faldt hun med stor las. Jeg bruger hånd til læsemetoden. Ja, kun dig. Det virker! Ja! Der er liv i tørretunnelen. Ja, jeg tror, jeg vil gå på planen og spise min frokost. Ja, gør du det, på? Så er der på planen! Det var godt, den enkle postmand med de salgsmagende breve er væk nu. Ja. Didrik, jeg er blevet taget ved næsen. Ja, det er ikke sidste gang. Grete? Ja. Tror du ikke, at du skulle gå ud og prøve din brudekjole? Ja, kom så alle sammen, så går vi. Nej! Hvorfor ikke? Fordi vi må jo ikke se den. Nå ja. Jo, Dorte må gerne. Ja. Men jeg vil ikke. Så går jeg bare. Hej hej. Hej. Forresten, jeg tænker lige på en ting. Hvad, Dorte? Er I sikre på, at I ikke vil se den? Ja. Er I bombesikre? Nej, for en bombe er aldrig sikker. Nå, er du snu? Hej. Hej, hej. Forresten, en ting. Hvad er du, Grete? Didrik. Skulle vi ikke lige danse vores bruddans, inden at jeg lige... Vi kan ikke danse brudvals nu. Nej, jeg mener heller ikke bruddans, jeg mener brudjeka. Åh. 1, 2, 3, 4. Det var jo festligt. Farvel. Endelig er vi alene. Og vi skal giftes her i eftermiddag. Jeg troede, du sagde, at du skulle giftes med Grete. Jo, men jeg skal giftes med jer begge to. Det er jo derfor, vi skal være mormoner. Og så er det, jeg kan starte med at få en lille mormonindsprøjtning. Nej. Først efter brylluppet. Men kom, lad os løbe ud over engen. Nøgne, ja.